Hvad er hyggeligere end at selv kunne bestemme, hvor man vil vågne den 19. juli? Jeg er i hvert fald lykkelig. Jeg har nemlig taget motorcyklen lige her over Fyn og hele vejen op til Frederikshavn for at kunne vågne den 19. juli på Læsø. Jeg nåede bare ikke lige færgen med 10 minutter, fordi der var giga meget kø hen over Odense. Og virkelig meget vejarbejde. Altså i Jylland, som i virkelig meget vejarbejde. Men pyt med det, nu har jeg valgt at sætte mig på en dejlig restaurant, fordi færgen kl. 6:30 eller 18:30 var den sidste afgang inden natafgangen, som er kl. 22. Så den har jeg booket og ringet til campingpladsen, og de har sendt en video til mig, hvor jeg skal ligge i nat. Så jeg kommer ind med færgen 11:30 i nat, og så er der en halv times kørsel over til Østerby, hvor jeg jo ferierede med mine forældre og min elskede søster, da jeg var barn. Ja, for den sags skyld også min elskede mormor, som var med på Læsø i ferierne. Ja, er det ikke hyggeligt? Men jeg skal nok vende tilbage. Alt er godt herfra. Nu glæder jeg mig til at få lidt at spise, for det var en lang tur, der startede klokken 1:15. Og jeg var altså kun lige af at tanke et par gange, og så bare fuld power deroppe af, for at se, om jeg kan kunne nå færgen klokken 12:30. Men, sådan er livet jo fantastisk. Og så er det jo bare at nyde det, som åbner sig af muligheder. Og det er godt vejr, og jeg glæder mig til turen over til Læsø. Så alt er godt.